skal vi tale om menstruation og idræt. Rigtig mange af mine seere har idræt, og de tænker rigtig meget på, om det er okay at springe idræt over, og om det faktisk hjælper at dyrke idræt. Sige, at når man har sin menstruation, så kan det være rigtig godt at røre, så det kan faktisk hjælpe på menstruationssmerter. Der er ikke nogen grund til at springe idrætten over, men man kan måske være bekymret for, hvad nu hvis jeg bløder igennem. Ja. Og det er sådan, at med de her bind, vi har her, så er der er vinger i, som gør, at man kan føle sig ekstra beskyttet i forhold til at bløde ved siden af. Men hvis det nu er, at man bløder rigtig meget, så kan det også være en god idé at supplere med en tampon, når man dyrker idræt, og så er man i hvert fald helt sikker på. Og så er man bare kørende, eller hvad? Ja, det kan være rigtig, rigtig sundt for kroppen at dyrke motion, når det er, man har menstruation. Okay. Hvis man har smerter under ens menstruation, er der så nogle øvelser, eller noget lignende, der kan hjælpe på det? Det du kan gøre, det er at lave nogle enkelte øvelser, hvor du bevæger underlivet, bækkenet, som er der, hvor det spænder lidt op. Mm-hmm. Og det kan være sådan en øvelse, hvor du står på alle fire og bøjer og svejer. Ja. Krummer ryg og svejer. Det kan også være en stilling, hvor du går ned i squat, hvor du sådan nærmest får åbnet bækkenet, går ud med knæene ud til siden. Det kan være rigtig behageligt. Ja. Også at dreje rygsøjlen sådan, fra side til side, få ben over til den ene side, få ben over til den anden side, og så få strukket forsiden af underlivet også, fordi det er her, der også spænder op. Så det der med, at man kan mærke, at det smerter i lænden, det kan også være rigtig rart med en varme dunk. Ja. Og så bevæge sig en lille smule, men også være lidt i ro, når man så har bevæget sig. Ja. Tak fordi du var med til at se den video. I de her videoer svarer vi på en masse spørgsmål. Ting, der kan være svært at spørge andre om, det kan være menstruation, sex og kærlighed. Så husk at abonnere på den her kanal, og så ses vi i den næste video. Hej hej!